Hvorfor skrive en historie om Møns Klint? Den nemme forklaring, det er jo selvfølgelig Mount Everest-modellen. Vi kravlede op på hende, fordi hun var der. Jeg skriver om hende, fordi at hun er der. Men der er faktisk også en anden forklaring. Møns Klint er nemlig en skattekiste af gamle sagn og legender om Klintekongen og hans sagnomspundne have. Og ingen kender historierne bedre end Ole Askling, Møndrengen, der lever og ånder for det drama, som Klinten og afgrunden skaber. Når man sidder her og kigger ud på det her voldsomme landskab, så skal man jo ikke have meget fantasi, før man føler sådan en eller anden besjælethed. Ja, det næste ord, jeg vil betragte det med, det er ydmyghed over for noget, som absolut er større end den verden, vi til daglig begår os i, hvor vi sådan er herre over vores eget liv. Så her er der den her herlige fornemmelse af, at her der er et drama, der starter lige nøjagtigt her. Klintens dramatiske skabelse, helt tilbage fra dinosaurernes tid, er levende fortalt på Geocentret. Her møder jeg endnu en Klinte-fanatiker, nemlig centrets direktør Niels Natorp. Jeg har da været ude på den anden side af rækværket adskillige gange og kigge ned. Det er jo noget af det, der fascinerer, at vi har højdeforskellen som det eneste sted i Danmark. Vi har ikke taget spring endnu, det skal vi nok lade være med. Det er de svimlende afgrunde og risikoen for det frie fald, der som forfatter drager mig til Møns Klint. Her kan romanpersoner komme grumme galt afsted. Og det er et landskab, der ånder af hedensk overtro om Klintekongen og hans mytiske have på afgrundens rand. Lige nøjagtigt, hvor vi er nu, er vi jo faktisk meget tæt på en af de her centrum i legenderne om Klintekongen. Vi sidder simpelthen på toppen af hans hule. Det er dronningestolen, hans dronningsstol. Den vælger vi kigger over mod. Der har været mange skred gennem tiderne, men det her er faktisk er det tætteste, vi kan komme på hans hule og hans indgang i hans hule. Hvem er Klintekongen? Altså Klintekongen, han er jo den, der hersker over Møns Klint. Ifølge legenderne så er Klintekongen den store beskytter. En hedensk urkraft, der vågner til død, når vi har allermest brug for ham. Så hvis Holger Danske er Batman, så er Klintekongen Superman? Ja, det er jo noget, der i historien ikke er blevet skrevet særlig skarpt, men det kunne man jo godt udlægge den, at hernede der har vi vores symbolik i, at Klintekongen han er vores beskytter, vores potentielle frelser og stadigvæk sådan lidt i mytologien. Lidt af det eventyret fra hin tid, der er gjort levende her. Og selvfølgelig er det her. Dramaet skaber eventyr. Dramaet er med til at overlevere legenderne fra generation til generation, og det sker lige her. I kontrast til den barske Store Klint kommer jeg til det romantiske Liselund. Den fortryllende have med sine idylliske søer og blidt bølgende plæner. Bente Scavenius har skrevet flere bøger om Liselunds hemmeligheder, og hun har skrevet om Klintekongens have, og det fantastiske er, at Bente Scavenius engang som ganske ung pige selv har set hans mytiske have, skjult langt ude i Klinteskoven. Og pludselig, og det er ikke engang løgn, at der var jeg i et område, faktisk ikke så langt her fra Liselund, og der var sådan en forsinkning i terrænet. Og så tænkte jeg, det er underligt, det har jeg aldrig lagt mærke til før. Og det var ligesom, at alle træerne havde sådan en sølvfarve. Og det var som om, at der var sådan en lidt tåget, sådan, altså man kan sagtens forestille sig, hvordan sådan en morgenstemning og det skarpe morgenlys har fået bladene til at ligesom spille i lyskejlerne. Men jeg tænkte, det er dog mærkeligt, jeg har aldrig set det område før. Og det var faktisk som om, der lå en have forsænket i hele det her vilde område, hvor der ellers kun er store gamle bøgetræer. Men jeg skulle hjem igen, fordi jeg skulle også i skole. Og så tænkte jeg, nu vil jeg prøve at finde det igen, for det var så fantastisk, den her have. Og jeg prøvede gentagende gange at ride i det område for at genskabe denne her fantastiske oplevelse. Og jeg så det aldrig. Det var der ikke. Det var væk. Men den romantiske have Liselund er der stadigvæk med sit lille hvide eventyrslot, skabt af Calmette-familien. Mest fantastisk er den sandfærdige historie om abeværelset.
udsmykket til minde om en lille abe, som frelste familien fra det alt ødelæggende jordskælv i Lissabon 1755. Og børnene har denne her abe, og pludselig begynder den at skrige og bevæge sig underligt, og amme fatter straks mistanke, og det er nemlig interessant, at hun forstår, at der er noget rivende galt. En anden vil jo sige måske, en sådan dødssyg abe kan den ikke sidde stille, men hun fornemmer, at når aben tager sig sådan, så er der noget galt. Og hun får børnene ud, simpelthen væk og det hele, og så kommer jordskælvet, og resultatet er, at de er reddet. Så derfor, og det er jo også romantisk, altså det er jo også en af de her historier, som passer ind i en romantisk have. Så derfor, da de skal bygge den lille hovedbygning heroppe, som er fra 1792, så indretter de jo, som man gjorde dengang, meget sådan i Louis XVI-stil, og et abeværelse med en udsigtsvæg. Og der sidder aben midt på den her væg, som er malet på et spejl, som den også har en meget fin dybde. Midt i det her faktisk Louis XVI Empire-rum. Og så er det jo en god historie, ikke? Og den er jo virkelig romantisk. Jeg forlader Liselund og drager videre nordpå til Møns nordspids og den lille ø Nyord. Helt særligt så ligger øens kirkegård langt fra landsbyen, helt ude på kanten af strandengene. Derude, hvor de døde og de levende ikke længere forstyrrer hinanden. Som rækker af skibsmaster svejer poplerne over gravpladsens sten, og her findes de særeste inskriptioner. Herude ligger de døde ikke bare i mulden og rådner op, nej, de tager på fisketur. Og midt på gravpladsen regerer en stor, sort sten. Stenen er et mindesmærke for besætningen på det gode skib Hope, der sammen med hundredvis af andre skuder forliste i stormfloden 1872. Datidens tragiske tsunami, der oversvømmede det sydlige Danmark og sendte folk og fæ til en grav på havets bund. Den sorte sten på Nyords gravplads rejser spørgsmålet: hvornår kommer den næste flodbølge væltende over de mønske strande? Men Møn har endnu en mærkværdig ø omkring sig. Måske den særeste ø i hele kongeriget Danmark. Det er den forbudte ø. For at komme derud, skal man tage færgen fra Kalvehave, men færgen er ikke for Gud og hvermand. Kun de særligt indbudte får lov til at komme med ombord. Færgen er i sig selv enestående. Hver dag sejler kaptajnen mennesker og dyr ud til øen i Stegebugt. Men det er kun menneskene, som vender tilbage. Intet dyr forlader nogensinde den forbudte ø i live. Øen er Lindholm. Den huser dansk forskning i dyresygdomme, blandt andet den frygtede mund- og klovsyge. Det er derfor, at ingen uden tilladelse må komme i land af frygt for, at farlige kvægsygdomme skal spredes fra den forbudte ø. Så sejlere, de må kun komme indtil det skilt? Indtil det skilt, ja. Og så er det væk, og så er det væk igen. Ikke? Det er det. Det har man også ligesom opretholdt, den afstand der. Selvom jeg er indbudt, så får jeg ikke lov til at komme ind i det allerhelligste. Du skal sådan set være autoriseret for at gå ind i det rum her. Derinde, hvor lys levende kvægbesætninger inficeret med mund- og klovsyge holdes afsondret fra resten af verden. For en forfatter er Lindholm simpelthen gefundenes fressen. Den forbudte ø med gale videnskabsmænd skriger simpelthen på en hovedrolle i min roman om Klintekongens have. For sidste gang runder jeg Møns Klint. Et brutalt og dramatisk landskab i evig forandring. Ole viser mig det seneste gigantiske skred, hvor helt nyt jomfrueligt land på en nat blev skabt af klintens ler og kridt. Men snart vil halvøen igen være fortæret af Østersøen.
Denne kampplads mellem hav og klint vil blive endnu voldsommere i fremtiden, når klimaforandringerne forstærker klintens nedbrydning og destruktion. Det bliver vildere, det bliver vådere, og det bliver varmere. Og det er 3 faktorer, som vil accelerere nedbrydningen af klinten. Og hvis klintekongen vil noget helt andet, så kan vi også være så uheldige at ryge i havet i morgen. Møgens Klint med sine svimlende afgrunde, hjemsøgt af en hedensk urkraft. Dunkle skove, som skjuler Klintekongens mytiske have. Liselunds eventyrslot, beboet af den sagnomspundne abe. Nyårs øde gravplads, hvor de underjordiske er gone fishing. Den forbudte ø Lindholm, hvorfra intet dyr vender levende tilbage. Og en klint, som klimaforandringerne æder sig ind på. I spændingsromanen samler jeg alle disse fantastiske mønske steder og dramatiske historier til en thriller om fortiden og nutiden og fremtiden og om kærligheden. Rigtig god læselyst.